Yes, god eftermiddag. Kopierer stadigvæk video. Så alt det der, jeg sidder og laver her, fylder altså en hel masse. Læser om Tesla Model 3, som er en lidt mindre bil af en Model S. Deres luksus koster så 1 million, S-modellen, og så den her koster vist lidt under 400.000. Men der er altså også mange penge. Men jeg mangler sådan set lige at skal hente vasketøj. Jeg fik vasket de der bukser for første gang på et år. De her sorte bukser der, så de tørrer i morgen. Lad os lige tage og spise lidt bøjser. Lad os lige tage en tår vand. Jeg har ikke mere cola. Jeg må købe noget cola, når min YouTube-penge kommer. Om lidt over 14 dage, hvis. Men det har jeg så ikke gjort før. Jeg har så ikke drukket cola hver dag i flere år før. Det har jeg aldrig gjort. Så. Jeg drikker noget vand. Så det er også billigere. Så. Man bruger 20 kroner om dagen til cola. Kan lige blive 500-600 kroner om måneden. Det er selvfølgelig ikke sådan helt vildt mange penge, men altså på 2 måneder er det jo så 1000. Det er på 2 måneder vil jeg kunne købe sådan en ny stor powerbank. Det koster 700, den her. Jeg har kigget på en større powerbank til 1100 kroner. På næsten 40.000. Det er sådan en, man kan oplade en bærbar på. Det koster 1100 kroner, det er jo sådan set. Det er 2 måneder. Så, men jeg tænkte mig at fortsætte med at købe cola. Gør det bare ikke lige nu. Jeg har 450 kroner tilbage. Og så har jeg et lille beløb gemt. En lille miniopsparing. Så der er langt måned nu. Så lad os hente det der vasketøj. Så når nok ikke så meget mere i dag, fordi jeg gider ikke så meget. Det er fint nok at få vasket og så lave varm mad. Og så har vi set igen. Jeg skal lige... Vi kan også godt tage med jakke på, kan også godt. Det er en god idé, at der er frost ude, en god idé at gå ud. Men der kan jo ske et eller andet, man smækker sig ude eller sådan. Så det er en god idé at have en jakke med, hvis man skulle lave et eller andet opslag. Det kan også være, at man falder og sådan noget. Falder ned ad trapperne og slår ud i svinene eller sådan noget. Så skal du tage en jakke på. Og så har jeg både mine vanter, jeg har en jakke og mine vanter med. Så måske et eller andet åndssvær, jamen så har jeg min jakke på. Den er så bare ikke varm nok, fordi jeg har t-shirt på. Jeg har kun t-shirt ind under. Så skal vi have den der med. Så lad os få hentet vasketøj. Men det er jo fint nok, fordi så kan jeg klare mig resten af året med mit tøj her.